Ja, vi starter med at hælde noget saltsyre ind i en flaske. Hvorefter vi skal have zinkplader i. Og derefter har vi en ballon, vi sætter ind over. Og ballonen bliver pustet op af alt det reaktion, der sker ned i flasken. Og så ender den med at blive pustet op. Og så bagefter sætter vi ind til det. Yes. Lige nu har jeg noget, hvad hedder det, saltsyre i. Og vi hælder. Ja, vi finder bladeren. Så laver vi forsøget i nærheden. Man skal ikke indånde det. Præcis, man skal ikke indånde det. Hvad laver du? Jeg hygger mig også. De vil lægge den der 50 Shades of Grey, og så bliver det sgu det. Den der får ballonen på mig. Det var faktisk ret farligt, den der. Nu er jeg brugt dig snart. Skal du holde på den, eller nok i? Skal du tage den af bagefter? Jeg tror også klart at klippe den. Jeg tænker mig, at der er sådan en god bold med. Ja, det er sådan en god bold, og så bare... Du kan se, så er der reaktion. Det er fint, at du må bare tage den af. Er du sikker? Ja, jeg får også den der. Skal du bare tage den af på den flyvebord, så du tager rundt om? Det er selvfølgelig ikke. Det gør det. Du skal fylde rigtig meget i. Nej, det er ikke nok. Men den er jo bare bedre en knude først på ballon. Det kommer til at gøre ligesom vores. Så skal vi bare gøre det lidt mere privat. Prøv lige at holde dem her. Ikke. Det virker da fint nok. Så husk bare en lille bitte smule. En lille smule. Det er sådan lidt ja, jeg tror også, du kommer til at brænde lidt af det. Jeg tror, jeg lige skal passe på og kigge derovre. Hvad sker der? Der kommer jo bare gnister. Hvor? Ude af stykker? Hvad sker der? Jeg prøver lige det her igen, fordi det var ikke særlig succesfuldt. Kommer der en lige? Skal jeg bare stoppe den? Prøv at lave sådan en stjerneklasse. Filmer lige det der, Mads. Sådan en er skulle lige kunne bruge færdig til skole. Ja, det går. Der er ballon. Hvad laver han? Hvad laver han? Vi har balloner med, der kan springe.